Vi står her ved et meget stort fotografi, som er skabt af den tyske fotograf Thomas Struth. Thomas Struth har været i Madrid på Prado-museet og har fotograferet en skoleklasse, der er i færd med at få deres audioguides til at virke. Hvis vi går et lag længere ind i værket, så hænger der et stort maleri. Det er den spanske barokke maler Diego Velázquez, som har malet maleriet. Vi kan se ham her med penslen i hånden. Men hvad maler han på? Det får vi at vide via spejlet. Det viser det spanske kongepar, der faktisk sidder model herude. Hvis vi trækker os ud mod skoleklassen igen, spørger Struth måske ind til dialog eller mangel på samme, hvor maleriets piger og hofdamer kigger ud mod os, bliver der ikke kigget tilbage på maleriet.